Hej, mit navn er Lars Pind, og jeg har skrevet en sang, som hedder Eksamensangen, fordi jeg blev så træt af, at folk var så frygteligt bekymrede for de der eksamener for en del år siden. Den er fra 1996-97, står der her i mit papir. Og nu skal du høre, hvordan den lyder. Du siger, du skal op i morgen, og du vil gerne have lidt med ledenhed. Men det bliver ikke hos mig. Nej, nej. Du har kendt dit pensum i måneder, og du vidste udmærket godt, hvor meget tid du havde. Og nu er det ligesom lidt for sent. Ja, for sent. Du er selv ude om det. Det er din egen skyld. Du kunne sagtens have nået det, men du ville hellere drikke øl. Din kæreste er gået fra dig, og du siger til mig, dit liv det er ren elendighed. Men jeg er da pisselige glad. Ja, jeg er. I har kendt hinanden i årevis, og i al den tid, der har du bare skåret ham. Så jeg forstår godt, hvorfor han skred. Da han skred. Du er selv ude om det. Det er din egen skyld. Du kunne sagtens have holdt på ham, men du ville hellere drikke øl. Nu siger du, du tænker på selvmord, men ved du, hvad det sagde du også sidste år? Og jeg tror ikke på, du tør. Nej, du tør. Hver gang jeg giver dig et våben, og lad dig være alene i et stykke tid. Så kommer du levende tilbage. Ja, tilbage. Du er selv ude om det. Det er din egen skyld. Du kunne sagtens have været død, men du ville hellere række øl. Du er selv ude om det. Det er din egen skyld. Du kunne sagtens have været død, men du ville hellere drikke øl. Oh yeah.